drejede sig netop om vildskab, om energi, om krop. Borum hopper videre fra punk til heavy. Der er nemlig ikke meget krop og vildskab tilbage i punken. Den får dødstødet, da Michael Strunge bukker under for sine maniodepressioner. Han svinger mellem overmod og tungsind og ryger ind og ud af hospitaler. Der er intet at græde over. Du kan takke dig selv for at takke og blive til grået. Du kan tro på tiden, men den kommer aldrig igen. Din bøn er forsinket, rummet bliver større, og paradis lyser først på din grav. I 1986 begår Michael Strunge selvmord. Hans død bliver et symbol på punkbevægelsens endeligt. 80'er-generationen spredes for alle vinde, og i stedet myldrer det frem med en masse små subkulturer. Pludselig taler alle om postmodernisme. Ideologierne har spillet fallit. Ingen tør bruge store ord mere. I stedet er vi en samling individualister, der hytter vores eget skind. Et typisk træk ved postmodernismen er, at man går på strandhugst i historien. Erasmo Montaño! Alt er ligesom sagt og prøvet før, og nu prøver man at sige det igen på nye måder. Peter Langdal er Dansk Teaters Aladdin. Hans speciale er at vende gamle klassikere totalt på hovedet. Pludselig ser man nye sider af Holberg. Altså i vores forestilling, nu har vi, der har vi koncentreret os meget om det der artistiske element, ikke? Altså med skuespilleren som en slags artist, der kan jonglere med sine replikker og sin krop og sådan noget. Lad nu os forældre snakke sammen! Har I hørt det? Har I hørt det? Rasmus Berg, han er kommet hjem! Rasmus Berg, han er kommet hjem! Hvordan ser han ud? Ak, han ser godt nok meget, meget lært ud. Postmodernismen afspejler en tid, hvor de store sandheder er væk, og i stedet er der en masse små kopihistorier. Selv den gamle punker Lars Hug laver en plade med gamle hits og kalder den simpelthen for kopi. Men det er inden for arkitekturen, at postmodernismen slår tydeligst igennem. Man går fra modernismens kolde arkitektur til mere livlige og spektakulære bygninger og pladser. De postmodernistiske arkitekter skaber et sammensurium af tegn og stilarter, hentet op af historiens mølpose. Professor på Kunstakademiet Hein Heinsen har sammen med Mogens Møller og Stig Brygger skabt en række minimalistiske skulpturer, hvor det kun er enkelte tegn, der lyser op. Heinsen mener nemlig, at der er alt for mange billeder og tegn i verden, og ingen af dem betyder noget. Jeg ser det nu, alle disse mange tegn, som et tegn på, at vi har ligesom fyldt en ramme ud. Det er vanskeligt at komme videre. Der er alt for meget produktion, der er alt for mange meninger, der er alt for mange billeder. Det, der altså er kendetegnet, er, at man valser historierne ud. Man spalter dem. Man spejler dem. Og derfor er det også helt fint, når vi får et TV2 til TV1'et. Så nu kan de begynde at snakke med hinanden. Det er en mediehistorisk dag i Danmark. For 2,5 timer siden ophørte Danmarks Radios 34-årige TV-monopol. TV2 er en realitet, og det er også derfor TV-avisen i aften er begyndt nogle sekunder før tiden. Vi vil gerne give alle seere i landet mulighed for at se starten på TV2's nyhedsudsendelse, inden vi kommer med de andre nyheder. Så vi stiller om til Odense. Da TV2 går i luften i 1988, bliver det muligt at se nyheder på to kanaler samtidigt. God aften, her er TV2 med nyhederne. Til gengæld er der også masser af nyhedsstof. Fløjelsrevolutionerne breder sig over de gamle socialistiske regimer. Ideologierne falder på stribe. Berlin wird leben und die Mauer wird fallen. Next Stop Sovjet udspringer af besættbevægelsen og en slags kulturudveksling mellem Danmark og det nye Rusland.
Et af arrangementerne er en dobbeltkoncert, hvor man kan høre russiske musikere i København og Lars Hug i Rusland. Men der er nu andre danske kunstnere, der vækker betydeligt større opsigt ude i verden. Arkitekt Otto von Spreckelsen får den fornemme opgave at lave menneskehedens triumfbue i Paris. Det er et enormt monument, der står færdigt i 1989, 200 års jubilæet for den franske revolution. Spreckelsen når aldrig se det færdige resultat selv. Han dør kort tid inden indvielsen. Henning Larsen vinder verdensberømmelse blandt andet på grund af sin geniale bygning til Udenrigsministeriet i Saudi-Arabien. Larsen og Spreckelsen gør, hvad Jørgen Utzon gjorde i 60'erne, sætter dansk arkitektur på verdenskortet. Winner is... The winner is Denmark for Babettes Feast. Gabriel Axel sætter til gengæld dansk film og litteratur på verdenskortet. Han vinder en Oscar for sin smukke filmatisering af Karen Blixens Babettes Gæstebud. And the Oscar goes to... Året efter gør vi det igen. Denmark for Pelle the Conqueror. Bille August vinder en Oscar for filmatiseringen af Martin Andersen Nexøs Pelle Erobreren. De to Oscars varsler nye tider for dansk film. Forude venter en eksplosiv vækst i den danske kulturindustri. Ikke kun på filmens område. I 90'erne er der kroner i kulturen, og kultur bliver en væsentlig indtægtskilde i dansk samfundsøkonomi. I 1999 udkommer Michael Strunges samlede digte, som bliver en stor salgssucces. Det lykkes ikke for Strunges ven F.P. Jack at drikke sig ihjel. Han lever og skriver stadig, og har blandt andet overtaget Poul Borums post som anmelder ved Ekstra Bladet. Poul Borum bevarer sin altdominerende position i dansk litteratur til sin død i 96. Blandt andet med sin forfatterskole, der i dag drives videre i hans ånd. De unge vilde er i dag etableret. De er repræsenteret på et hav af museer og sælger stadig forrygende. I år 2000 var der premiere på Kvium og Lemmerts 8 timer lange stumfilm. Den er bygget over James Joyce' Finnegan's Wake. Carsten Jensen bryder igennem med rejsebøgerne Jeg har set verden begynde, og Jeg har hørt et stjerneskud. Han er i dag blandt andet tilknyttet Politikken som kommentator og er medlem af LO's kulturelle vismandsråd. Ligesom Nicoline Werdelin. Hun debuterede i 90'erne som teaterdramatiker med blandt andet Den Blinde Maler. Man kan fortsat nyde hendes tegneserier på bagsiden af Politikken.